godt at se. Der er faktisk næsten ikke, jeg har ikke set nogen med for lidt kig på noget. Kun svenskere. Der er ikke nogen slet kig der. Det var ikke slet på etteren, det er altså ikke godt nok. Kiggen, Henning, kiggen! Det ser ikke sådan noget. Ind og forsvare din position til mærket! Læg dit Cunningham. 16.28. Ja. Godt. Hold øje med mærket. Den går op your bang. Ole, du skal... Grundregel er, at du slækker kiggen, inden du runder topmærket.